Jeg er virkelig ked af, at du elsker min lille, men det er jo så roligt det. Den kontakker ingen på lakker, der arbejder under folkemusikere. For regeringen, for den folkemusik, for at de har fucking nødt til altså. Der er en sangfang, og jeg får været på den uddannelse, jeg brænder for. Jeg har også et arbejde, som jeg hører, her at leve med det. Jeg er ikke lige for livet. Prøv med det her. Hvad laver du? Ja. Hvad laver du her i dag? Jeg står og demonstrerer, fordi fodbold skal gå under 20. Det er ikke engang på lakker, der håber du under, så du kan danse det. Håber på den uddannelse, du gør der for. Hvad regner du med, at du går ud af at være hernede i dag? Jeg bliver opmærksomhed. Jeg bliver opmærksomhed, så rigtig mange, der ikke er klar over, hvad skolefolkstand der er. Så få lidt opmærksomhed og prøve at gøre opmærksomhed på, at de forvejen kender til, at du gør skoletid. Jeg er ikke gået til skolen, altså. Jeg får aldrig over til ud, så har jeg gået til, så er den trækker transporten til at gå igennem. Det er det, du bruger på at komme til arbejde. Det er ikke i orden. Hvor meget tror du, du får ud af at stå her? Jeg bliver opmærksomhed. Forhåbentlig så vil vi regeringen på et tidspunkt, og jeg håber rigtig meget kommer værd lige om lidt, så vi kan få efter den, men nogen kan få råd til uge. Det er klart lige nu, så hvis du havde et hurtigt budskab til Lars Løkke og regeringen, hvad skulle det så være? Så kan jeg lige få en uddannelse, så jeg kan få en prøve på en uddannelse. De siger, at de gerne vil have 55% af alle unge til at få en ungdomsuddannelse. Hvor skal du op det? Op, så få spændt ben for.